Yo guys, jeg er velkommen til den her video. Den vlog, I skal til at se nu, det er mig, der har tilbragt den seneste uges tid sammen med mine tre kammerater, Freja, Fev og Emil. Freja og Emil, de er lidt mere end venner, de er kærester. Og mig, Frederik og Freja, vi planlagde den her overraskelse for Emil, fordi han før har overrasket Freja. Så planlagde vi den her overraskelse her for Emil, og den kan I selvfølgelig se her i vloggen, hvordan det går. Udover det, så er vi også inde i Aalborg, vi er ude at køre lidt, vi er ude at hygge lidt og sådan noget. Jeg er jo lige for at køre på, så der er jeg også ude at køre lidt. Så det er bare generelt en mega fed vlog med mega god stemning, og jeg tror, jeg skal til at redigere den nu faktisk. Og jeg tror, den bliver en smule lang. Det ved jeg selvfølgelig ikke, det får jeg se. Der er bare så meget indhold, og jeg synes, det har været så grinende op til den her vlog her. Det håber jeg også, I kan se i videoen. Så jeg håber, I nyder videoen. Vi ses ind i vloggen. Vi venter på min mor, og vi har hentet Freja. Ost med hele vejen fra Bornholm. Yeah. Vi kommer hele vejen fra Bornholm. Hele vejen fra Bornholm, og nu skal vi hjem, og så skal vi have nogle smørmadder med ost og pålæg. Du har købt jordberries. Og jeg har købt jordbær med fløde. Og jeg sagde på et tidspunkt, så kaldte min mor det jordberries. Jordberries. Jordberry ice cream. Thank you. Vi har lige fået mega fået mad. Vi skal tage noget slik og se noget Olsenbanden. Fordi det er bare mega nice. Emilien kommer ved alle tiden. Jeg tror, vi tager Subway bagefter, når han har været her. Men vi skal lige overraske ham. Vi skal lige have aftalt, hvordan vi gør sådan noget. Fordi vi ved ikke helt, hvordan det skal gøres nu. Freja sad her. Sad på Minecraft. Mega nice. Så er mig og Fev, vi henter Emil. Kommer Emil herinde. Så ser han en, der sidder spiller. Så tænker han sådan lidt. Hej, hvem er du? Vi vender om. Bam, vi skal nemlig også have kamera derop. Så er jeg lige i gang med at uploade en vidt, og jeg skal faktisk over og lave thumbnail på Fevs computer, fordi mit Photoshop abonnement er udløbet, fordi vi får det af skolen, og så er de sådan ikke opdateret det. Hvis I kan se den video, man køber den video, den er selvfølgelig ude før den her, så hop lige ind og se den, ikke? Fordi den er så smadret nice. Skal lige se mig lige køre noget bil og trække en håndbremse, så lader jeg køre galt og sådan noget. Det er mega content. Prøv her. Glimrende 3% kommer nu. Store indtægter. Ingen 3%. Skidt bacon. Bacon? Ja, det er skidt godt bacon. Han siger bacon. Er du nervøs, Freja? Wow, you just simultaneously whipped and nay-nayed. Kan du lige holde den der? Ej, tjek sikkert. Lad den gå i stykker, mand. Er den gået i stykker? Raw moment, det er bare gået af. Dernede ved teksten, det er bare gået af. Oh no, subscribers! That's a bro moment. That's subscribers now. Certified bro moment. Vi har siddet og lagt vores plan efter, vi har spået hans mobil. Så må vi sætte den på flytesteren. Det var sådan stalker-agtigt, det vi laver. Det er faktisk ikke med stalker. Det er lidt nyere. Det er fra karneval, det her, ikke? Det er karneval certified. Jeg troede ikke, du sagde, at Heineken var godt. Det smager fint. Der er to vores plads i udstandet. Hvorfor ved du det? Vi har været ude og kigge. Hvorfor har I det? Vi viser rundt. Mm. I ved da ikke, hvad jeg har derude. Jeg søger Tuborg Classic. Men om de der børn ind i buret, så skal vi. Jamen det skal nemlig ikke. Det er derfor ikke skulle ind jo. Men vi kom til at lukke ned. Nej, vi har ikke lukket ned. Nej, fuck hej. Hallo, det har vi snakket om det der. Hvad laver du? Don't record this, please. Nu lugter der jo dig igen jo. Ja, yeah, det er da bare godt. This is not. Du spørger ikke, hvis han ikke skal opdage, du er her. Det gør han jo ikke. Det gør han da, hvis han kan lugte dig. Fuck er det? Åh, dem kan jeg godt huske, dem kunne man købe i normalet, så. Give me a chance. Det var nogen, jeg lovede markedet, der gav os den der sidste år, da mig og Sofia Brown var der. Lige sådan IQ, det er fucking mærkeligt. Give me a chance. Oh! Min ad, vi kyssede, hvad fanden? Ha! Jeg lukkede øjnene, hvad laver du? Hvorfor gør du sådan noget der? Ej, det kan, ej, der regner, det kan jeg heller ikke. Nå, så kan man da også passende vende guldtum i år. Så ulækker jeg. Lukker du også øjnene? Så ulækker jeg ikke. Lukker du også øjnene? Det tror jeg. Gjorde du? Det tror jeg. Jeg kunne mærke et eller andet. Vi kyssede jo. Gjorde vi det? Ja, vi gjorde. Nå, men så kan jeg vinde guldtum i år. Tak for det. Sådan der. Vi springer ud. Sådan der. Og så har vi kamera derovre. Som I kan se, det skal vi nok lige have tændt en gang. Det, ja, det skal vi lige have tændt. Så har vi kamera deroppe. Så der er bare sådan mega mange vinkler og sådan noget. Det bliver bare en epic overraskelse til det her. Og det er jo så to gange op på kærlighed, for nu er mig og Fev bare et bøsse. Og så Fev, du skal ikke gøre det åbenlyst. Vi gider bare ikke at have det. Nej, ja. Fuck, det er ikke comfortable at sidde sådan her. Vi ses. Hej. Og hun købte sådan en ekstra large pølse, så man kan putte i røven. Og kan jeg ikke også få en af dem? Hvem er de? Hvem er de? Åh, Gren. Ja, så pik Gren. Så ser jeg næsten tilspids og reagerer. Goddag, sergeant. Er der ikke sergeant? Hvad er han så? Garder. Garder. Hvornår bliver du sergeant? That's mad cute. Oh, no, no, no. That's mad cute. Oh. Jeg er
Min konti, ja. Ja, det er vi. Er du glad? Aha. Tak. Mange tak. Tak, fyr. Vær så let, fyr. Vil du så have Subway nu? Nej. Nå, okay. Nej. Nå, så kan du godt tage igen. Okay, vi har valgt at tage ind til Aalborg nu, fordi at vi tænkte, at vi skulle ind og... Jo, vi skulle ind og have Fæv fars bil. Så kunne Emil nemlig køre den. Så skal vi også ind og se Annabelle i aften, tror jeg. Og så skal vi også prøve Carl's Jr. Jeg har faktisk aldrig prøvet Carl's Jr. Hvad skal der? Hvad kan du anbefale på Carl's egentlig? Jeg lader Pinoburgeren. Pinoburgeren. Er det som menu? Ja. Er det ikke sådan en lille en, eller sådan en stor en? Den er stor. Den er stor. Deres profiler er ikke lige så gode som Mac's, men det går. Deres top sauce er okay. Så er vi på min første gang på Carl's, og jeg har valgt at bestille en stor menu, selvom der er refill, og det var min dummeste beslutning i dag. Hvor mange skulle vi bruge? Så du åbnede den for at tage ud. Jeg skriver en samtalebog med dig. En vennebog på vores oplevelser. Hvor er du sød. Vi er faktisk kærester nu jo. Det er vi faktisk, fordi vi har kysset. Prøv stadig på at få det ud af munden. Nej, ikke igen. Stop. Nu er maden væk. Den der burger, der er meget lidt fisk, nøgning salat i. Den er god nok. Man har givet sådan 87 kroner på den menu her, så er der bare en cheeseburger. Jeg vil gerne have en blandet slikpose med mindst 15 kroner slik. Et Lego Star Wars sæt. Øj, det vil jeg gerne have. Og nogle monster. Monsterpuppies, det vil jeg også være. De er spons derhjemme. Er du over 16? Nej. Nej, så må du ikke få monsterpuppies. Øj. Det har vi jo haft en samtale om i vores sidste sommer, ikke? Jeg kan ikke lide dig, far. Det kan du godt. Hvorfor er du adopteret i mig? Nu skal fejne her på barberskraber. Fuck dig. Din kæreste forlod dig i sidste uge. Ja. Så. Hvor mange skal du have, far? Det er dem alle sammen. Er det mere? Mere? Ja, alle sammen. Skal dem af det? Tilbage igen. Det kan ikke være fedt. I synes på den helt... Hvad fanden laver I, mand? Kærestevold. Hustruvold. Kan jeg få noget hustruvold op i det chat? Hustruvold i chat. Hustruvold i chat. Eller DK lige glad. Væk med det. Hvor er Fæv henne? Han er væk. Han væk. Har I bare taget mig? Ja. Vi har bilerne. Vi er dine forældre nu. Nej, I var min tante onkel. Hvor gammel er du? Mig? Ja. Jeg er 20. Hvor gammel er du? 17. Hun er et barn i mit. Ja. Kæft, man. Sikkert et mod arrangement. Jackson har sagt med gavmild. Han har næsten betalt for det hele. Nej. Nej, det har du overhovedet ikke. Men det har jeg. Så det er skud til folk, der er nede på stream og sådan noget. Det går til mad. Jeg kan kun overleve, hvis I smider subs og donationer ind på streamen. Så tusind tak til jer, der gør det, mand. I er fandme en fornøjelse. Ellers vil jeg ikke bo i sådan et mega luksuriøst penthouse her. Hvad griner du af, mand? Det er nemlig en penthouse-lejlighed, ikke? Nå, vi har lige fået sådan en morgentilbud fra Føtex af, fordi det er bare legendarisk. Der er sagde ikke noget, der hedder lag med Jacks uden sådan en morgentilbud der. Vi ved ikke lige, hvad vi skal i dag. Vi overlever til Aalborg. Emil Gren, han skal også forsøge i dag, og så tror jeg, vi skal... Skal vi have Subway? Så skal vi, jeg tror, jeg skal streame i morgen. Subway! Jeg gør, hele broen skal fyldes op med 3 kilo krudt. Nej, 3 tons krudt, ja. 3 kilo krudt, fucking fedt. Krudt i aften. Så det skal vi se, det bliver fucking lir. Det bliver fucking, det er nytårsaften i Aalborg i dag. Ja, det bliver vanvittigt. Og det er på grund af, der er sådan noget torture race. Det ligger nok. Jeg har fået mega mange spørgsmål på Snapchat. Hvorfor skal du så fyrkeri? Det er fordi, jeg i USA, det er for ofte July og sådan noget. Det der torture race, så fejrer de det åbningen af det agtigt. Vi skal ud på en båd og se det med Fæves far. Det er fucking lir. Fucking syg båd. Hello MTV, vi står her med Stæv. Yeah. Og du har gaver til ham, har du ikke? Jo. Jeg tror, det er small. Det er small? Skal jeg medium? Medium. Er de store i størrelsen, eller hvad? Som man siger. Det har jeg altid at sige, når hun spørger. Jeg er small i dem. Ja, det er også mindre. Du med mig også lige. Ja, du får medium. Nice. En face mask. Den er jo maskinen, den her. Den er min bedstefar. Bare lidt sejere. Der er der fisk lynhurtigt, hvis du skulle fisk. Du ved fisk? Kan det sådan, at man gør fisk? Er det rigtigt? Det er sådan, at man fisk med. Men man gør også fisk damer. Oh. Så man lige kan få dem på krogen. Og sådan noget. Stæv. Gav jeg sgu lige en pose lige, mand. Skud ud til sygdommen. Mega gode kammerater. Så Stæv, skal du have et lift? Ja tak. Mig og Stæv, vi skal sætte mega vildt streaminglige op til sygdommen her i næste uge. Er det ikke rigtigt? Lidt vildere end det, jeg har formået at sætte op her. Jeg synes, den er MacBook ellers gør det ret godt. Men det er sgu lige før, man bare lige kan lave sådan en fed baggrund her. Sådan noget. Og hvis vi bare havde en grøn skærm, så havde bare green screen kunne være på månen og sidde og streame. Ja, det havde faktisk været rigtig sejt. Ja, ikke? Det kan man ikke med sådan en der nu. Jeg har faktisk en screen op, eller kan green screen, man sådan kan rulle op derhjemme. Det gad jeg godt at sætte på månen, hvis du var. Ja, på munden. Ja. Skal vi styre på munden næste uge? Ja. Det er det, vi gør. Så man lige en eftermiddagsmarklum. Og Fæv er der gang med at redigere nogle billeder, som vi skød ned på havnen tidligere. So that is very cool. Jeg har fået den af Vesthavn, og nu synes jeg, den er så episk. Skud. Jeg glæder mig til næste uge, mand. Skal jeg vlogge, at jeg er rundt nu på streetdom her i næste uge? På besøg hos virksomheder og sådan noget. Mega nice serie. Men så igen vloggen, vi er på vej ind til Subway lige nu, og Emil han er ret stresset, fordi han skal nå at få mad og så også noget ned til stationen og få nået sit tog. Ja, hvorfor tager du hele tiden på billeder? Jeg er fucking oppe at køre lige nu, og jeg glæder mig. Jeg... Du er helt oppe og ude og kører, skubber det sne. Så den der Italian BLT. Syg maskine, mand. Der er foodie fejmøg. Der er bare kød om på kød om på kød. I'm sorry all vegans. You have to watch this. Så er der lige fornuftig måltid, mand. Hvad siger vi så? Skud til Subway. Luksusmad. Luksusmad? Ja. Food review. Food review. Åh, en kæmpe guffer. Mm. Det er fucking for. Så har jeg lige fundet Fredflix her ved barn og sådan noget. Det er her, man finder ham. Kan du lave mig en drink?
Ikke i dag. Nå, men så går jeg igen. Vi ses. Så får vi lige en drink, og prøv lige at overveje en freaking udsigt. Det er broen, der er dernede, og der bliver bare skudt fyrkeri op i aften, mand. Det bliver sindssygt. Ej, hvor er det mærkeligt det her. Hvorfor er den så tæt på? Skal man holde den sådan her? Det er jo helt kogt det her jo. Skål! Skål! Oh shit. Klokken er 2 om natten, fordi Fæv han valgte, at vi skulle sætte taxa på årets travleste dag i Aalborg. Så der var selvfølgelig ikke nogen taxa. Det kom aldrig. Nej. Og broen den var selvfølgelig lukket, så vi valgte også bare at stå på det tætteste busstoppested, vi overhovedet kom på broen, og så forvente, at der kom en bus. Og det gjorde der. Den kan komme heller ikke. Den kommer ikke her lige nu. Og så venter vi her klokken 2 om natten på en bus. En penis! Diller! Og så håber vi, at den kommer. Den kommer ikke her lige nu. Så jeg tror faktisk også, at jeg slutter vloggen af nu, for jeg kan mærke, at jeg har optaget voldemeget. Jeg tror også, den er blevet mega lang, den her vlog her. Hvis du kunne lide den, smid like. Vi ses i min næste video.